Min ambition den er at hjælpe dygtige nørder med at fortælle om alle de gode ting, de kan. Fordi der findes ufatteligt dygtige mennesker rundt omkring. Der, hvor de måske har en udfordring, det er at fortælle andre, hvorfor det er så vigtigt nogle af de ting, de sidder med. Vi kan hjælpe dem med at kommunikere det, så hver mand kan forstå det. Det gør, at du kan få lov til at gøre en forskel. Det, du har engelsk med, det gør, at du kan kommunikere med andre ude for de danske grænser. Det er efterhånden det, som størstedelen af dem, vi kommunikerer med, taler. Min uddannelse har givet mig nogle sådan helt grundlæggende forståelse for det engelske sprog. Ikke bare, hvordan du taler det, men også, hvordan du skriver det og hvordan du bruger det. Du får sådan en helt naturlig måde at udtrykke dig på engelsk på. Jeg har fået indsigt i alle de bagvedliggende strategier og processer og tanker, der skal gøres, når man skal kommunikere. Jeg har fået den basale grundviden, det kræver for, at man kan arbejde i en kommunikationsafdeling. Jeg føler, at jeg har fundet mit drømmefelt. Jeg er kommet ind for den branche, jeg rigtig godt kan lide at være i, og jeg arbejder med det, som jeg godt kan lide at arbejde med.